Vi er ude at fisk. Der står Jonas op på broen. Og jeg har lige kastet min spinner ud. Og se, hvad der ligger hernede. Det er en fucking død hjort, mand. På min spinner. Ej. Hvor er det sindssygt. Må du komme tæt på? Ej, hvor er det nasty. Må du gå lidt tættere på? Jamen altså. Der må være ål dernede. Det kan være, der er ål i den. Ja, der sidder faktisk nogle ile på. Der ligger hovedet der. Hold da Kan du kæft. sidde på den der sti med fiskestangen, så tager jeg lige billeder af det. Jamen altså. Ja. Hvad for en sten? Den der sten, ja, det Det lugter grimt, mand. så kigger du herop. Altså, så skal vi sige, yes, jeg er bange. Yes, se hvad jeg fanger der. Fuck, det er klart. Men altså, skal jeg have min... Jeg skal lige have det med Hipstamatic også. Hvad skal man gøre, altså? Okay. Det er